Yes. God aften. God tirsdag aften. Så fik jeg læst om kameler på Wikipedia. Men jeg ligger også. Jeg har det som om, at jeg nærmest har indtaget sovemedicin eller sådan. Jeg er sådan helt væk. Så lad os prøve at lave noget video om kamel. Det er så lidt svært, når jeg er sådan helt. Ja, når jeg ligger og læser, er jeg sådan helt i koma der. Så. Men det er en kamel. Men der findes også en kamel. Det er sådan en dromedar, det der. Dromedaren har en pukke. Jeg kan ikke rigtig se, hvis man skulle sidde på sådan en kamel. Dromedar, så det er lidt svært at sidde oven på pukken. Man kan jo ikke sidde oven på sådan en pukkel der. Jeg ved ikke, hvor de har sadlen henne. Og de så har sadlen foran der, tror jeg. Må ikke de sidder der foran? Det er så en dromedar, en kamel. Det er sådan en med to pukler. Kamelen er to pukler. Det er så ikke vand der i. Der er fedt. Det er sådan nogle fedtpukler. Så sidder man jo godt inde i midten der. Hvis man sidder man nærmest rigtig godt der. Hvis man har sådan en sadel der, så en med ryglæn, så har man sådan en helt ryglæn. Det er sådan en kamel, der hedder Bactris kamel. Der er så flere, der er de der tre hovedtyper. Der er sådan en Bactrian kamel, som ser sådan ud. Er i Centralasien, og en historisk region, og Bactria, det ved jeg ikke, hvor ligger henne. Sådan dromedar, men de fleste kameler er dromedar. For eksempel 90% af kameler. Det er dromedar med en pukkel. Det er der meget i Mellemøsten, Sahara og Sydasien. Så har de der vilde Bactrisia kameler, de ligger i den der Nordvestkina. De ligger op i den der Malaklatan-ørken, og så Gobi-ørken og sådan noget. Og den ørken, jeg har læst om, jeg ikke husker. Jeg kan aldrig nogensinde huske, der hedder Malaklatan-ørken eller sådan noget. Nej, Taklamakan-ørken op i det nordlige Kina og Mongoliet. Taklamakan-ørken og Gobi-ørken, det er nok der, den lever op. Men kamelen er jo helt superdyr, der tilpasset ørken. Altså en ørken, det er et område, der er meget tørt. Også tit er der både varme og kolde ørkener. Altså Sahara, det er en varm ørken. Der er også kolde ørkener som Nordpolen og Sydpolen, Antarktis. Ligesom det der Taklamakan-ørken og Gobi kan også være frost. Så den er blevet brugt til kød. Man kan spise kamelkød, er populært. Men altså. Men den etpuklede dromedar, det er 94% af verdens kamelbefolkning, det er dromedaren med en pukkel. Så den der topuklede udgør kun 6%. Og så den anden der, den der, den vilde Bactrisian kamel, det er en separat art. Så den der kamel, og det man kalder dromedar, det er så den der 95% af dem nærmest er sådan nogle der. Og der er så allerflest af dem på Afrikas horn, som i Somalia. Der har de den største befolkning af kameler i Somalia på Afrikas horn. De bruger dem til transport og mad og mælk og sådan noget. De kan gå mange, mange dage uden at drikke. De kan drikke 200 liter vand på 3 minutter. Det lyder jo helt vildt, jo. Så de kan jo suge vand på en eller anden måde. Så det er jo et perfekt ørkendyr. Og man kan også bruge den som kød. Så det kan være, man skulle tænke på sådan noget i Spanien. For eksempel Spanien, når det er så varmt. Og Spanien er ved at blive omdannet til sådan en semi-ørken. Hvad man skulle begynde at opdrætte kameler og til bruge det til kød. Der bor også mange mennesker fra Mellemøsten og Sahara og Nordafrika bor i Europa også. Og mange af dem, de spiser jo kamelkød og sådan noget.
Så man kan godt begynde at lave landbrug med kameler. Opdræt kameler til kamelmælk og kameluld og kamelkød. Så det kunne man såmænd godt gøre. I Danmark altså. Som er de mest udbredte ørkenområder, som i Sahara og Mellemøsten, Saudi-Arabien og Mellemøsten og de der kæmpe ørkener op i Centralasien. Så de kan faktisk løbe helt vildt hurtigt. De kan løbe op til 65 km i timen. Men så de kan så løbe, de kan holde en far for eksempel op til 40 km i timen, så de kan sagtens løbe sådan 25-30 km i timen. De kan løbe som en knallert. De kan løbe 30 km i timen som knallert, også med en person bagpå. Og det kan de jo så gøre måske mange timer. De kan måske gøre det 10 timer eller sådan. Så man kan altså komme langt omkring på sådan en kamel på en dag. Kan komme nærmest, hvis man rejser med en let oppakning, man kan jo nærmest måske komme afsted 300-400 km. Kan jo nærmest få op til 500 km. Over en ørken, 400-500 km fra klokken 5 om morgenen til klokken 8 om aftenen, sådan 14-16 timer med 30-40 km i timen. Man skal også have pausen. Kan man ikke bare løbe 12 timer i træk, jo? Så det kan godt. 200-300 km kan godt løbe. Men nu, når man vandrer i ørken, jeg tror ikke, man løber afsted. Jeg ved ikke lige frem, men kan man ikke løbe 10 timer i træk. Så man, det kan i hvert fald... Og de har en handdromedal, handdromedaren, de har sådan en, et organ, de kalder en doula. Det er sådan en et strupen. Det er sådan en stor sæk, det er dem, de laver, når de laver sådan et hyl. Jeg tror, kameler, de brøler. De bruger det som paringsbrøl. Det laves til sådan en luftsæk, som hedder en doula. Kamelbrøl. Så de kan så 10 dage. De kan drikke op imod hver tiende dag, kan de drikke 200 liter vand, eller sådan, så de kan godt drikke en gang om ugen, selv når der er mega varmt, de så har. Så man kan så sige, at vanddepot er jo ligesom lufthavn i en ørken, altså ikke oceaner, men oaser. Oaser, steder med vand, er jo ligesom lufthavn, man tanker op i en ørken, så er de der nomader, ørkennomader. De ved jo så, hvor der skal man altså vide, hvor vandet er, fordi så rejser man jo mellem de punkter. Altså hvis man vandrer med kamelkaravaner i ørkenen, så vandrer man jo mellem de punkter, hvor vandet er. Så vandet, det er som form for lufthavn, og kameler, det er som form for sådan nogle ørkenfly. Så man vandrer sådan nogle ørkenfragtfly. Altså kameler er sådan nogle ørkenfragtfly og vandhuller, oaser. Steder, de kan få vand, det er så lufthavn. Og så der, hvor der er store byer med store markeder og vand og sådan noget, det er så international lufthavn for fragtkameler. Det er der, hvor der mødes for ruter og alle mulige andre kamelruter. Jeg tror skam stadigvæk, man bruger altså kameler til transport. Ja, det gør de i Somalia, de transporterer brænde og sådan noget. De transporterer brænde og varer på markedet og sådan noget. Så folk, der bor ude på landet, skal transportere grøntsager for eksempel ind på markedet. Eller nu er ikke så mange grøntsager dernede. Men tunge ting, som de skal transportere ind på markedet og sælge og sådan noget. Det transporterer de på kameler også. Bruger de måske til persontransport. Jeg ved ikke nærmest, man har kameltaxa. Man kan hyre en kamel, hvis man skal et eller andet sted hen. Det kan man sikkert godt. Så den er jo tilpasset, den kan jo vandre på sådan en, ja, sådan en sti, jo, hvor man ikke skulle køre på sådan en motorcykel og sådan noget. Så de kan så vandre pænt hurtigt, så de kan løbe 40, så kan de så også gå hurtigt 15 km i timen eller sådan noget. Så de holder på deres væske rigtig godt, også deres afføring, kamelafføring er så tør, at man nærmest kan bruge det som brænde, når det kommer ud.
og deres urin skulle være sådan helt geléagtigt, det er ikke væske. Så de kan simpelthen drikke 200 liter vand på 3 minutter. En 600 kilometer kan drikke 200 liter vand på 3 minutter. Så deres kropstemperatur stiger fra morgen fra 34 grader til 40 grader om aftenen. Og så de mister kun 1,3 liter væske om dagen. De mister mindre væske end et menneske. Så det lyder jo ret, så de er sådan eksperter, det er sådan ørkelige eksperter, mister mere væske end jeg gør, hvis jeg nu skulle gå i ørken. De sveder ikke og sådan noget. Og de kan holde til meget store temperaturer, når de bliver, se, det bliver brugt som en dromedar der, de bliver brugt som pakdyr med ting og sager, man skal på markedet og sådan noget. Det er sådan et kameldæksel, og så noget andet lidt grovere, et kameltynd kameltæp, og så lidt tykkere lastetæp ovenpå, og så sådan nogle paksæk. Så bliver det ligesom sel, så bliver de bundet fast på den måde der. Bruger den som transport, de kan jo så transportere alt muligt. Så det er jo rigtig godt, ørkendyr jo så. Det dyr vil jo blive vigtigere, når nu vi har så meget ørken i verden, jo. Og temperaturen stiger i Nordafrika også, så større og større område bliver ørken, så bliver sådan dyr faktisk mere og mere vigtigere og vigtigere. Gammel ørkendyr. Altså, det behøver ikke noget, man behøver ikke have penge til benzin, jo. Hvis du har pølser, kan en motorcykel med og skal penge til benzin og nummerplade på og betale ansvarsforsikring af noget, skal bare sådan en kamel. Jeg tror ikke sådan en kamel er billig, sådan en kamel er altså dyr. Jeg tror sådan en kamel er altså rimelig dyr, kan altså godt koste nærmest som motorcykel. Jeg tror ikke man nærmest får sådan en kamel, selvom det er billigt. Jeg tror ikke du får sådan en under 10.000. $2.000, det er 14.000. Jeg tror, det er sådan en rimelig dyr sådan, ikke? Du får ikke sådan en kamel for 1.000 kroner eller sådan noget. Det koster også mange kilo kød på. Man kan jo sælge, kan de spiser kamelkød, så det er jo et dyr, som der er penge værd. Fordi kødet er penge værd, plus det bruges som fragtdyr. Der er vist 200 kilo kød på sådan, ikke? Så der er mange fra Somalia i Danmark. Også i Danmark og også andre steder, som spiser kamelkød. Det kan være også, man kan, der er en, der er sådan noget halalslagter i København, man kunne købe sådan noget kamel, hakket kamelkød, man kunne prøve at lave nogle burger og sådan noget. Men det kan godt være lidt sejt kød, det tror jeg er sådan noget kød, der skal, man skal lave sådan nogle simmerretter, det er sådan noget, at man skal lave sådan nogle kogeretter, man skærer kødene ud i sådan nogle firkanter. Det er koget sådan noget sovs, så kan man spise det ovenpå noget karrieris-agtigt. Så det bliver kogt i lang tid, så det bliver kogt mørt. Man kan selvfølgelig også nok grille kød. Så det er jo sådan set perfekt dyr til ørken. Og der er jo mange 100.000, eller ikke mange, der er jo flere millioner fra Mellemøsten og Nordafrika, der ligger i EU her. Og mange af dem, de spiser jo kamelkød. Så det er jo perfekt til at vandre i ørken og sådan noget. Altså, tænk på noget i Spanien nu, der var så nærmest op til 40 grader, har der været varmerekord få dage siden. Var der nærmest 40 grader varmt. Så jeg har noget video, der skal online om kameler på engelsk. Så lad os lige gøre det. Kameler. Nej, det er i forbindelse med, jeg undersøger noget om ørken, så jeg også tænkte mig, at du skulle læse. Klar, jeg skal også læse om kaktus. Om kaktusplanter og sådan nogle planter. Der vokser også andre ting, der vokser i ørken, men ikke jeg er ikke, der er bare totalt grundigt undersøgt alting. Så nu er der noget
kamel online på min YouTube-kanal. Så det er jo et perfekt ørkendyr, så hvis man skulle rejse Sahara, så var man næsten for bedre at gøre det med en kamel. Man kan prøve det i Marokko, har de kameler også. Køb en kamel i Marokko.